med drager og afholdt idrætsdag. Men fælles for alle var det dog, at der blev sat fokus på det gode måltid, samt motion, krop og trivsel. Jeg har haft sådan en børn. Ja, det har du. Jeg har den der grønne, ja, så har jeg stadigvæk i min mappe. Ja. Nu det koster og motion og sådan noget, de skal lære om. Hvad er nu ved at lege rundt og løbe på en forhindringsbane og sådan noget? Hvad lærer de nu om kost af det? Ja, vi har en båd med, som tænkning, hvor de har en masse frugt og sådan noget. Og det er så et bevis på, at de skal spise sundt. Og tænkning har også været ude at besøge nogle af institutionerne, blandt andet vores. Hvor de tog del i, hvad børnene skulle have med, havde forslag om, hvad der var sundt. Ikke? Hvilke sunde ting, de kunne have med i deres madpakke. Okay. Jeg så lige, at du far stod og prøvede på at bide til bolle. Var det ikke svært? Nej. Det er ikke svært? Det synes jeg ikke. Hvor mange boller har du spist? Det kan jeg ikke huske. Kan du huske det? Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg har spist. Nå, hvad har du ellers lavet hernede ud over at spise boller? Jeg har gået i jorden giftig. Var det sjovt? Ja, og så har jeg gået på lignende deroppe. Hvorhenne? Der! På den der lige der? Ja, jeg gik over. Var det ikke farligt? Nej. Aktiviteterne bestod af en forhindringsbane. Man kunne skyde på mål. Yes. Og bide til bolden. Nogle af de mere utraditionelle aktiviteter, det var nok, at man kastede græs på pædagogen, og at man sad i en indkøbsvogn. Jeg har også prøvet. Ja, så fik du det hele. Hvad siger du, du havde lavet? Spille bold derhen, så har jeg gået i arboretten, så har jeg spist bold, ligesom jeg gjorde noget. Har du gået på grenen, siger du? Nej, jeg har gået på lin. Nej, jorden er giftig. Var det sjovt? Var det derhenne, hvor det er, at man kan se, at der er med det røde rør, og kunne du godt gøre det, uden at falde ned? Ja. Jeg prøvede også den der med at spille bold. Den med målene? Var det svært? Scorede du? Først scorede jeg ikke, så scorede jeg bagefter, så scorede jeg også bagefter. Arh, det var flot, men det er også nogle små mål, er det ikke? Det er hockeymål. Og selvom det regnede ind imellem, så lød det ikke til at påvirke nogen af børnene eller deres pædagoger.